Det er top mod bund, en kamp, som Dortmund skal vinde, og har Favre kommet på besøg. Og det har vi også forventning om, at de kan løse den opgave. Ja, fordi de er bare skræmmende gode på hjemmebane. Det er den samme plade, vi spiller hver eneste gang. Dortmund er uhyggelig. Og selvom Haas Favre har et eller andet magisk tag på gode Dortmund, så tror jeg, at Dortmund vinder, men begge hold scorer. Haas Favre, bortset fra deres skandaløse kamp i Bayern, så har deres forsvar fungeret sådan nogenlunde. Så en Asian Handicap +2 på Haas Favre. Så nederlaget bliver ikke alt for stort, ifølge Jakob Hansen.